man ved, når foråret er kommet, det er, at når Jan Tidemand, han er naturvejleder, han er glad, når foråret er kommet på her. Her i skovbunden mellem nøgne træer og visne blade, her gemmer årets første forårstegn sig. Der står den. Ej. Lige der. Da-da. Det første rigtige bud blandt planterne, vi får på, at det forår. Det er lige der. Lige der. Der er en blomstrende anemone. Så bliver man så vildt. Ja, det er rigtigt, så bliver man så glad. Det gør man. Han så den jo lige der under bladen. Ja, det var faktisk ret imponerende. Ja. Den er lige der nede under bladen. Han har rundt med anemonesøgeren, og så han simpelthen, nå, der er den sgu, der er den bippet.